Hvad vil du helst, min lille kattekilling? Miau, miau. Blev stemt ud i et øråd i Robinson-ekspeditionen. Jamen, det skal sgu gøre! Jakob Kjellberg, hvordan kan du tillade dette lort? Aldrig handle i Coop 365. Dette er det eneste rigtige svar, hvis du spørger mig. Vær med til en blindsmagning med Robin Samse. Uha, uha, stop Robin, din frække mugge. Åbne en dønner. Kebabbutik med din shabab i Istedgade. Intet slår en kebab med dressing og glemte aprikoser